Okkar með vår Mads Jakobsen kommer Danmark med Norrøn og Jaramorgnen og visser hegen konuna og fimm bøtten. Mads hegen og trupeleikar að få innevist og tøyskilder innkjør han til eina til vildalega kvinno fyrir að vita om hon kan hjálpa dæmon. Ja? Goddag, det Mads Jakobsen. Hallo? Goddag, goddag. Det Mads Jakobsen. Ja? Se, min kone og jeg, vi kom med Norrøna nu her til morgen. Og vi gik for noget hotel. Fordi der er en eller anden kongres her i Torshavn, og de har booket alle sammen. Kan vi komme og bo ved jer? Eller ved dig? Ved du hvem er konen? Hvem er jeg ikke klar over, hvem det er? Altså, det er Mads Jakobsen, og jeg har en kone og fem børn. Nej, det er ikke forkert nummer, du har fået. Jamen, nej, det er ikke forkert nummer. Ja, hvem skal du tale med? Jeg skal tale med dig. Ja, hvad er mit navn? Ja, dit navn, det er Mia. Ja? Ja. Hvad siger jeg? Ja, altså... Kan min kone og jeg og fem børn komme og bo ved dig? Nej. Hvad er dins navn? Hvad? Vent. Nej, det er Mads Jakobsen. Mads? Ja. Mads Jakobsen? Ja. Og fra, hvor er henne fra? Hvor bor de henne? Altså, jeg bor i Jylland. I Jylland? Ja. Og hvad hedder denne kone? Hun hedder Ingrid. Ingrid? Ja. Og vi har fem børn, og vi står her, og de fryser udenfor, og de regner og sådan noget. Kunne vi ikke komme ind og sove ved dig? Sove hos mig? Ja. Desværre, det har jeg ikke hus til. Det kan du bare slet ikke. Nej, det kan ikke lade sig gøre. For jeg er så lammen og alt det her. Nå, jamen desværre. Altså... Ja, desværre. Jamen altså, vi kan da redde sengene selv. Nå, jeg har ikke plads. Nå, det er jo ikke så godt, så. Nej, det har jeg bestemt ikke. Nå, men så må jeg da prøve ind ved naboen. Det må du nødt til. Ja. Barometre.